I den her video vil jeg vise dig, hvordan du laver en ny kørselsregistrering i TimeLog Mobile, og hvordan du opretter en bil inde i appen. Det her, nu er jeg inde i TimeLog Mobile, og det her det er brugerinterfacet, som vi kender det allerede for tidsregistrering. Allerøverst til venstre kan du se tre grønne streger. Hvis jeg åbner dem, så får jeg den her menu frem, og nu kan du se, der er kommet et punkt, der hedder kørsel. Vælger kørsel, og ligesom en tidsregistrering, trykker jeg allernederst til højre på krydset. Og så kan jeg vælge, hvad for et projekt min kørsel skal være tilknyttet. Jeg vælger et projekt, og så vælger jeg, hvor jeg skal køre fra. Og der har vi jo så tre forudindstillede adresser nu. Det er sådan nogle testadresser, vi har på den her version. Du vil altid have hjemmeadressen, og så vil du have virksomheds adresse, og så kundens adresse allernederst. Det her det er et internt projekt, så kundens adresse og vores virksomhedsadresse er det samme. Men nu siger jeg, at jeg vil køre hjemmefra, og så vil jeg køre til arbejdspladsen. Så kommer jeg frem til den her skærm. Øverst der kan man vælge dato, og den foreslår selvfølgelig dags dato. Nede under afgang fra rejsemål, der står der kilometer. Så kan jeg indtaste, hvor mange kilometer den tur tager. Jeg kan også vælge, om det skal være en returrejse eller ej. Hvis jeg vælger, at det er en returrejse, jamen så fordobler den 10 kilometer, så man får kompenseret for begge rejser. Og det gør, at du ikke skal indtaste den to gange, men bare kan nøjes med det én gang, hvis det er en frem- og tilbagerejse. Jeg kan vælge, om jeg vil fakturere kunden for min rejse. Og så nedenunder den mulighed, der kan I jo så se, der står der så bil lige ned over kørselssats. Og hvis I ikke har oprettet nogle nye biler for jeres medarbejdere, så vil det der felt være tom. Men hvis de trykker yderst til højre, hvor der står Andreas' bil lige nu, så kommer man så ind i den her menu. Og ja, jeg har oprettet et par biler, dem kan jeg så vælge imellem. Men jeg kan også trykke allernederst på tilføj ny bil. Så kommer jeg ind i den her. Og her kan jeg så lave min nye bil. Og hvis jeg først trykker op på indtast navn. Nu kalder jeg den bare lige new car. Og indtaster nummerplade. Og så kan jeg så vælge her, hvor der står standard, om det skal være den bil, TimeLog Mobile foreslår som standard, når jeg er ude og køre en tur, eller ej. Jeg kan jo godt have flere biler. Og så trykker jeg gem, allerøverst til højre. Og så er den bil oprettet, nu kan jeg bruge den fremover. Og den er jo så også valgt til den her rejse. Kørselssatsen, den har vi fastlagt inde i systemadministrationen på forhånd, så den behøver jeg ikke at bekymre mig om. Og så skal jeg lige vælge rejsens formål. Og her skulle jeg så til et møde i dag. Trykker færdig. Og så går jeg lige op øverst, allerøverst i skærmen. Der kan I se, der står gem. Trykker på gem. Og så er den her kørselsregistrering oprettet og gemt.